London Scouting Network, scouting platform and global data analyst. Specialist. Tidligere, de har gået så mange kampe i Superligaen med nederlag. Ja, det er 15 år siden eller sådan noget. Ja. Hjørnesparket. Ja. Mark Brink. Den bliver afværet i første instans. Der er stadig sekunder tilbage på klokken af den her første halvleg. Eller Chaparronashvili med et rigtig fint lop. Christensen ind foran. En nedfaldsbold måske. Clearing til... Chaparronashvili. Dauda vil gerne have bolden. Får den faktisk her. Godt set af Georgien. Se hvad Dauda kan finde på. Indlæg. Hvor det skal spille her. Lasha, Paronashvili. Professional highlight. Tilbage på i starten. Ja, der er en rykkerhold. Det er stærkt.
Lasha Parunashvili. Professional highlights. Aiden Scouting Network.